Du er dum, grim og tyk. Ser blod. Slå dig selv ihjel. Lyt til mig. De holder øje med dig. Ingen gider være venner med dig. Sans og skygger. Pas på, hvad du gør. Alt, hvad du siger, det bliver optaget, og de bruger det imod dig. Du er helt okay, som Der er du er. giftig. Tag det roligt. Du er god nok. Hej, Ophelia. Hej, Anne-Christine. Vi sidder her i podcaststudiet. Vi skal fortælle noget om Stemmehøring i Fokus, som er den nye podcast for Stemmernes Fællesskab, som er en frivillig forening, Ja, hvor vi jo begge to arbejder. det gør vi. Vi holder normalt både åbne møder, stemmehørsalon. Nu vil vi gerne komme længere ud og gøre det muligt for andre mennesker, som ikke kommer til vores møder, som måske bor et andet sted i landet, at komme til vores møder. Mm. Eller opleve noget af det, vi arbejder med. Det er jo ret vigtigt at oplyse om det her, tænker jeg. Altså stemmehøring som fænomen, og at der stadig er rigtig mange, der tænker, at stemmehøring hører til en bestemt psykiatrisk diagnose, og det gør det ikke. Ikke nødvendigvis. Det er vigtigt for os at nedbryde de her tabuer. For eksempel det, at altså, det er ikke så farligt at høre stemmer eller opleve og se ting. Altså, vi kalder det stemmehøring, men det handler også om, at hvis man ser noget, eller hvis man mærker noget, lugter, smager, noget, der er anderledes, og som andre ikke gør, at det ikke er farligt. Og det kan faktisk være interessant at på ved at inkludere hele mennesket, så kommer der en anden balance, som du også snakkede om, det der med, at det ikke er stemmerne eller synerne, der har magten, men at man ved at arbejde med dem, kan få en anden balance, en mere ligeværdig balance. Skal vi lige fortælle, at Stemmernes Fællesskab er en frivillig forening med formål at hjælpe og oplyse og skabe netværk for stemmehørere og fagprofessionelle og andre, som er interesseret i det her fænomen stemmehøring. Ja, og vi har nogle tilbud allerede i Stemmernes Fællesskab. Vi har en rigtig god hjemmeside. Vi holder åbne møder. Vi holder et stemmehørsalon. Vi har også en hotline. Mm. Og både åbne møder, stemmehørsalon og hotline, det er jo gratis. Det kræver ingen tilmelding, man møder bare op, og vi holder til i Frivilligcentret i Aarhus. Ja, så bare for en 10'er, så kan man få kaffe og kage og saftvand og frugt. Det er præcis. Foreningen har også medlemskab. Det har vi. For at støtte foreningen af vores formål. Men altså, den her podcast, det handler jo om, at vi skal holde fokus på stemmehøring, og vi skal snakke om det, og vi skal have gæster i studiet, og det bliver altså rigtig spændende. Ja, vi har allerede fået en del, faktisk, der er interesseret i at komme og være med i studiet. Ja, det bliver slet ikke noget problem at finde nogen. Mm. Altså, mine stemmer er jo også med i studiet i dag. Jeg har jo 4 stemmer. Ja, jeg har 1 stemme. Det er en mand. En ældre mand. Okay. Han hedder Noah. Ja, velkommen til, Noah. Tak. Hvis der skulle sidde nogle stemmer derude og lytte med, så hjertelig velkommen også til jer. Jeg er også velkommen til alle sanseoplevelserne i det hele taget, men også hvad folk ser og mærker, lugter, fornemmer. Nemlig sanser ting, som ingen andre gør. Ja. Og det her med at høre stemmer, det er i sig selv jo ikke et tegn på en bestemt psykisk sygdom, selvom der stadig er mange, der oplever, eller synes, eller det er stadig et tabu på en eller anden måde, at der er mange, der mener, at det er sådan, det er. Og det er det bare ikke. Det er der overhovedet ikke. Der er rigtig mange, der hører stemmer uden at være, eller oplever stemmehøring uden at komme i kontakt med psykiatrien, for eksempel. Jeg er en af dem. Jeg har aldrig været i kontakt med psykiatrien, og heller ikke fået noget for det, for at dæmpe det. Hmm. Altså, jeg var utrolig bange for min stemme, da jeg var 14 år, hvor den sådan ændrede karakter til at blive enormt skræmmende. Og det tror jeg har påvirket hele min livshistorie i forhold til at arbejde med stemmehøring. At det arbejdede jeg jo sådan set slet ikke med, da jeg var bange. Andre var også bange, når jeg fortalte om det dengang jo. Ja, det er nok forskellen i forhold til mig. For det første var jeg 35 år.
inden jeg oplevede stemmehøring. Og jeg har kun én stemme, og helt fra starten af, så var jeg bare nysgerrig og stillede en spørgsmål, og jeg var slet ikke bange, og derfor så har jeg heller aldrig haft en stemme, der råber af mig, eller jeg har heller aldrig råbt af den, og jeg ikke, eller ham, og jeg har ikke ignoreret ham. Jeg tror derfor, så har jeg bare et helt naturligt forhold til min stemme. Som jeg kalder min hjælper. Han hjælper mig. Så hvordan ved du, at det er en ham? Altså, jeg var igennem sådan et forløb. Eller for det første, så spurgte jeg. Jeg spurgte, hvad han hed. Og han sagde Noah. Eller han skrev det fra mit indre syn med store blokbogstaver 2 gange. Noah. Jeg havde det ikke sådan præciseret, men så jeg har taget en uddannelse, der hedder stemmehørerfacilitatoruddannelsen, og der var jeg en af dem, der fik gennemgået min stemme, og så fandt jeg ud af, at det var en ældre mand, en klog ældre mand. Ja, jeg har en klog ældre kvinde, der hedder Britt jo. Ja. Og du har flere stemmer. Ja, det er rigtigt. Altså, jeg har jo Anne, hende her, der for mig kan opleves ret aggressivt. Så har jeg Lova, som er 14 år, og sådan meget, hun er min indre teenager. Og så har jeg Theis, der er 5 år gammel. Altså, jeg kan virkelig genkende det der med billeder af navne. Det er der også flere af mine stemmer, da jeg skulle begynde at arbejde med den her måde, man arbejder med. Altså, den måde, vi har arbejdet med stemmehøring på, er jo det her med at tage udgangspunkt i tilgangen, give stemmerne mening. Ja. Det er den måde, vi arbejder på i foreningen, men det er faktisk også den måde, at jeg har arbejdet på, uden at kende til systemet. Jeg kendte ikke noget til at arbejde med det på den måde, før jeg sådan ligesom var ude af det psykiatriske system og kom mere ud i det private og begyndte også sådan at lære andre mennesker at kende, der arbejdede med det på den her måde. Så nogle af mine stemmer har jo også vist mig billeder af deres navne. Anne var nok den, der var tydeligst i forhold til, der var maks lyd på. Altså, det var så tydeligt, hun hed Anne. Og de andre, det var sådan lidt på en anden måde, vi fandt frem til, hvilke navne de skulle have. Men det er jo heller ikke alle, der lægger navne til deres stemmer. For mig var det bare en måde, hvor jeg kunne arbejde bedre med dem på. Ja, så man kan skille dem fra hinanden. Ja, også det. Eventuelt. Snakker du direkte til dine stemmer, eller hvordan? Altså, taler du til dem med navn, for eksempel? Ej, hvor er det et godt spørgsmål. Fordi gør jeg egentlig det? Ja, det gør jeg faktisk. Når jeg for eksempel ønsker at skabe et samarbejde med en af dem, så bruger jeg deres navne. Og det kan for eksempel være, at jeg har lyst til, at Britt hjælper mig med struktur i hverdagen. Ja. Hvis jeg er mega stresset, skal ud af døren, så er hun altså den bedste, jeg kan bede om hjælp til, at jeg kan få ro på, og hun ligesom kan guide mig igennem de opgaver, der egentlig skal til, for at jeg kan komme ud af døren. Så bruger jeg faktisk hendes navn. Det lyder spændende. Hvad med Theis? Hvordan er han i dit liv? Det var den lille dreng, ikke? Jo. Theis er... Altså i starten, der troede jeg jo faktisk, at han var handicappet eller noget, fordi han snakkede sådan underligt. Det var som om, jeg ikke rigtig kunne høre, hvad han sagde. Men det var ret tydeligt efterhånden, som at han var meget lille, og et barn, der egentlig ikke havde så meget sprog. Og spurgte du, hvordan jeg bruger ham? Ja, eller hvilken rolle han har i dit liv, fordi jeg har jo hørt om de andre, og hvilken rolle de har i dit liv, men egentlig aldrig noget om Theis, så det var derfor, jeg blev nysgerrig. Altså Theis, sådan som jeg oplever ham, så er han sådan et udtryk for mit indre barn, der trænger til omsorg. Og Theis kommer nogle gange og græder meget voldsomt. Det kan godt provokere nogle af de andre stemmer, der synes, det er lidt noget pjat. Men jeg ser det egentlig som et tegn på, at der er noget, jeg skal give mig selv selvomsorg med. Der er noget, jeg er påvirket af, og mit indre barn, Theis, har brug for omsorg nu.
Så du bliver på en eller anden måde tvunget til det, eller sådan, fordi han gør så meget opmærksomhed på sig selv, at det tvinger dig til at give dig selv opmærksomhed og omsorg? Ja, for han græder bare højere, hvis jeg ikke gør det. Og det er enormt frustrerende og kan være meget svært at koncentrere mig i forhold til det, jeg så laver, hvis jeg ikke lige giver ham noget omsorg. Det var spændende. Det synes jeg virkelig er spændende. Og egentlig også, altså, det er jo lidt smart, fordi jeg tror for mange mennesker, der kan det være sådan, at man overhører, at man skal give sig selv omsorg. Fordi der er ikke nogen, der råber eller græder på den måde. Så faktisk, så synes jeg, det lyder spændende og egentlig meget effektivt. Ja, men måske glemmer vi også lidt, når vi bliver voksne, at vi stadig på en eller anden måde skal tage os af os selv. Når vi er børn, så gør vores omsorgspersoner det, eller det skal de jo gøre, det er deres job. Ja. Når vi så bliver ældre og voksne, vi har stadig brug for omsorg som mennesker. Og det er jo vores job at gøre, og hvis jeg ikke er god nok til det, så kommer stemmerne simpelthen og hjælper mig med den opgave, så at sige. Det er i hvert fald sådan, jeg tænker om det nu, hvor jeg før blev enormt bange for det. Men nu ser jeg det mere som, at der er et budskab her, som jeg skal lytte godt efter til. Der er en positiv intention. Det kan godt være, at Anne, hun siger tingene på en meget vred måde. Og det er så min opgave at finde ud af, hvad er det i virkeligheden, hun forsøger at fortælle mig, og hvad er det, hun prøver at hjælpe mig med. Jeg synes, det er fascinerende. Altså, jeg har det jo selv på den måde. Jeg kalder min stemme Nora, jeg kalder ham for min hjælper. Altså, han bryder også ind på den måde, eller giver mig omsorg. For eksempel ved, at hvis jeg er ude og gå en tur, og jeg har alle mulige tanker kørende i hovedet, så hører jeg ham sige, shh. Altså, at jeg skal holde op og bare være til. Bare være til stede i den der gåtur, i stedet for at gå og tænke på alt muligt. Og det ser jeg også som omsorg, og som at jeg er heldig. Hvor hører du ham fra? Jeg hører ham inde i hovedet. Okay, ja. Og kun inde i hovedet. Jeg hører ham ikke udefra. Hører du samtidig nogen udefra? Jeg hører nogle gange nogen udefra, men mine 4 forskellige stemmer oplever jeg at høre med mine tanker. Højt med mine tanker. Men jeg er slet ikke i tvivl om, at det er stemmer og ikke min egen indre dialog, som vi jo alle sammen kan genkende, ikke? Ja. Når vi har tanker, eller når vi skal tænke en plan igennem, eller vores dag igennem. Det gør vi alle sammen, tænker jeg. Men det er noget helt andet, når jeg oplever, at mine stemmer de er på banen, og de lyder heller ikke som mig i mit hoved. Men okay, de lyder ikke som dig. Har de forskellige stemmer alle sammen? Altså, der er Theis, der er barnet, som selvfølgelig lyder anderledes, men kan du også høre forskel på dine stemmer? Det kan jeg godt. Lova, hun er jo min indre teenager, og hun snakker sjællandsk. Okay, så det er derfor, du også samtidig snakker sjællandsk? Det er der nogen, der mener. Da jeg gik på stemmehørfacilitatoruddannelsen, der var der i hvert fald nogen, der lige spottede den, og sådan spurgte ind. Og så tænkte jeg, gud, jo, det kan da godt være. Jeg har faktisk tænkt på det nemlig. Ja. Så giver det god mening. Men har du boet på Sjælland? Nej, jeg har intet med Sjælland at gøre. Jeg har ikke engang familie derovre. Slet ikke. Okay. Altså på den måde kan jeg jo høre forskel på det. Ja. Følg os på de sociale medier. Hvis du har lyst til et medlemskab, går du ind på vores hjemmeside stemmernesfællesskab.dk. Fællesskab med AE. Anne, hun er meget aggressiv. Altså, jeg oplever hende som at være meget, meget mere vred i stemmen end min egen indre dialog. Mm-hmm. Og Britt, hun er meget monotont. Og Britt, hun er også sådan lidt, jamen det er som om Britt, hun er mere en funktion. Og derfor er der ikke noget sådan op og ned i værdiladningen af, hvordan hun udtrykker sig. Jeg har også spurgt hende da vi skulle finde hendes navn, hun synes jo, det var lidt ligegyldigt. Men jeg ved, at Britt er 55 og en ældre dame, og hun er hvidt hår, og at hun går i høre, og hun er meget opmærksom på miljøet. Så når jeg for eksempel har gået på gaden, og hvis jeg så smider et papir, så er hun den første, der i hovedet bliver ved med at sige, gå lige tilbage sammen op.
gå lige tilbage og samle op. Det kan hun godt sige på repeat, indtil jeg bliver så træt af det, at jeg simpelthen går tilbage og samler papiret op. Wow. Og jeg tror simpelthen også, det handler om, at det er også en del af mine indre værdier. Ja. Som Britt er med til at afspejle på den måde. Altså, jeg går op i, at jeg synes, vi skal være ordentlige. Både over for hinanden, men også over for miljøet. Ja, ja, men fantastisk. Endnu en gang, altså jeg synes, det er fantastisk. Det er fascinerende, det der med stemmer. Det er det virkelig, men altså, er det ikke bare en del af dig selv, som kommer til udtryk i stemmerne? Eller hvor kommer de fra? Hvad er det for nogen? Det er et godt spørgsmål. Altså, det er på en eller anden måde 2 sider af den samme mønt. For jo, det er der repræsentanter af mig, eller repræsenterer et eller andet, der for mig er sket. Jeg kan godt se, at på de der forskellige aldre, de har for eksempel, at der er sket noget i mit liv, hvor jeg tænker, det giver god mening, at det nok er lige der, at der er sket noget, eller det giver god mening, at de lige der er kommet frem, for eksempel. Det kan jeg godt genkende. Ja, og det er jo noget af det, vi lærer på stemmehørefacilitatoruddannelsen, hvis vi arbejder med det, der hedder Maastricht-interviewet, hvor vi går ind og simpelthen kortlægger, hvad er det for nogle stemmer, vi har i det hele taget. Hvor mange har vi? Er det han, hun, et barn, eller noget helt andet? Et dyr, skygger, det kan være alt muligt. Hvad de siger, hvornår de er kommet, eller ændret sig. Og nu har jeg tabt tråden. Jeg kan huske, hvad det var, jeg ville sige med det. Ja, altså Maastricht-interviewet, det er det her i de 3... Ja, det er 3 områder, lidt det er 3 sådan vigtige fokusområder, ikke også, som man går igennem, når man laver Maastricht-interviewet. Er der ikke noget med en konstruktion også? Jo, det var konstruktionen, jeg tænkte på. Fordi først gør man det, at man kortlægger stemmerne, man finder ud af, ja, hvornår de er kommet, hvad det er, de siger, er de mere aggressive eller mindre aggressive i specielle situationer, og så laver man også det, der hedder konstruktion, hvor man går ind og kigger på ens livsforløb, helt fra man er født, og så til hvor man er nu. Og så til sidst sætter det sammen med, kan man se nogle sammenfald i forhold til stemmerne, hvordan de er, og hvornår de har ændret sig eller er kommet. Og ofte så hænger det sammen med ens livsforløb, for eksempel ved nogle stærke oplevelser, man har haft i livet. Og i forhold til Nora, kan du se et sammenhæng? Altså, jeg har været udsat for seksuelle overgreb, og jeg har været i et ægteskab, hvor jeg var udsat for rigtig mange seksuelle overgreb, faktisk. Og jeg tror, det er det, der har gjort, at jeg har stemmehøring. Men jeg fik jo først min stemme der, da jeg var 35. På den måde, som jeg har den nu. I 1999. Så det er længe siden. 25 år siden, faktisk. Jeg tror, den er kommet på grund af det. Også fordi i 30 år, der kunne jeg slet ikke huske, at jeg havde været udsat for et overgreb. Det er noget, jeg først har fundet ud af senere. Og jeg tror, at stemmen, den sådan er imellem, eller som får mig til at... jeg har følt, at jeg sådan ligesom er blevet guidet hen i situationer, for at lære mere om mig selv, og til sidst så var jeg i en situation, hvor jeg snakkede med en, der sagde nogle ting, der fik mig til at huske, at jeg havde været udsat for et seksuelt overgreb. Og det havde jeg ellers glemt i 30 år. Jeg anede intet om det, indtil at jeg fandt ud af, at ja, og så kunne jeg også godt huske det, men det var helt væk. Vidste Nora om de her overgreb? Ja, det tror jeg bestemt. Altså, fordi jeg tror, altså det opleves som om, at jeg er blevet guidet derhen, hvor jeg skulle for at forstå, at det var det, der foregik.
For inden da, der blev jeg guidet et andet sted hen til, at jeg havde en kæreste på det tidspunkt, som jeg var rigtig glad for, og jeg blev guidet hen til at have kontakt med ham, og jeg tror, at ved at have kontakt med ham og have snakket med den anden, så blev der ligesom åbnet op for de ting, der skete dengang. Det giver altså virkelig. Så ja, det tror jeg. Men han har ikke sagt det sådan direkte. Mere, at han har guidet mig derhen, hvor jeg skulle hen for at forstå, hvad det var, der var sket. Mm. Men der er også nogle gange, hvor stemmer de ikke har det her direkte budskab. Altså, at budskabet ligesom er bagved det, der bliver sagt, og man på en eller anden måde som stemmehører skal begynde at være lidt mere nysgerrig, være lidt mere opmærksom på det, der bliver sagt, hvad bliver der i virkeligheden også sagt bagved det. At oplever nogle stemmer kan jo, det har min stemme, Anne for eksempel sagt til mig, at jeg skulle dø, jeg fortjente ikke andet end at dø. Der har jeg i hvert fald nu i mit liv været mere opmærksom på, kan jeg vide, hvad hun mente dengang, da hun sagde det. Ikke at jeg skulle dø, jeg tror ikke, det er det længere, men jeg tror, der har været nogle ting, som den måde, jeg ligesom levede livet på, eller noget i mit netværk, noget skulle dø, derfor jeg ligesom kunne få det bedre. Og jeg havde ikke mulighed for at sige det på andre måder, men jeg tog det meget mere bogstaveligt dengang, nemlig at blive enormt ked af det, og blive enormt bange, og blive også sådan lidt, det er da voldsomt at høre en stemme sige sådan. Det kan jeg godt forstå. Det sagde min stemme jo overhovedet ikke på noget tidspunkt. Jeg hørte også en, der fortalte om, at stemmerne ofte siger det, der er det hurtigste til at ændre situationen. Så hvis du døde, jamen, så vil du ændre din situation. Altså, stemmerne er ikke så, nuancerede. De tager bare det, der er hurtigst. Så det er også derfor, at hvis du har nogle problemer i forhold til dine forældre, for eksempel, at stemmerne så også kan gå ind og sige, slå dine forældre ihjel. Men hvor de egentlig mener, at ligesom du siger, at der er noget, der skal slås ihjel, eller der er noget, der skal ændres. Der er noget, der ikke fungerer her. Ja. Men jeg ved ikke, hvorfor at stemmerne de er så kontante i deres udmeldinger. Jeg forestiller mig, at Anne kender mig virkelig godt, og ved præcis, hvad hun skal sige, for at jeg lytter efter. Altså du ved, jo mere skræmmende hun på en eller anden måde kan gøre sig, jo mere påvirker det mig til at blive bange og tænke, shit. Så jeg tror egentlig, at det er for at gøre mig opmærksom på, at hun er der. Ligesom Theis, der egentlig bare græder højere og højere, hvis jeg heller ikke lytter. Så kan jeg også opleve, at Anne bliver mere og mere aggressiv, hvis jeg heller ikke lige lytter til, der er måske en grænse her, der faktisk er overskredet, og jeg har ikke sagt det til personen endnu, så er Anne god til at give udtryk for, der er et eller andet her faktisk. Paradoksalt i det egentlig, synes jeg, fordi ved at man bliver så bange, at det er ikke farligt at snakke med de der stemmer eller synsoplevelser, eller hvad det er, tværtimod. Lige præcis. Det er jo vigtigt også at sige, at den, der oplever stemmehøring, skal være med på at tillade, at det er okay, at man snakker om det. Hvis man ikke har lyst som person til, at der bliver snakket om det, så er det også helt acceptabelt. Men altså for at man kan blive, eller det siges sig for, at man bliver patient, så skyldes det manglende evne til at mestre stemmerne og de her bagvedliggende problemer. Det er ikke stemmehøring i sig selv, der er et problem. Nej, det er ofte noget, man har oplevet, som simpelthen gør, at livet er så svært at håndtere. Ja, hvor stemmerne så også bliver mere og mere voldsomme. Det kan det blive, ja. Eller synsoplevelserne. Lige præcis. Der altid er en trigger, altså en udløsende faktor i forhold til at opleve stemmehøring, uanset om vi snakker om syner, eller vi snakker om stemmer, eller at man mærker noget. For eksempel en aktivitet, eller situation, eller nogle følelser, kan ligesom være forbundet og blive trigget. Har du oplevet det på samme måde? Ja, det har jeg. Altså det der med, da jeg fandt ud af, hvordan jeg var blevet udsat for et seksuelt overgreb, det var jo netop ved en trigger på den måde, at hende jeg snakkede om det der med, at man ikke kan sige fra. Og lige pludselig så huskede jeg bare, at jeg ikke kunne sige fra. Selvom jeg ikke overhovedet havde lyst, så kunne jeg ikke sige fra. Så det var triggeren for mig.
til at finde ud af, at jeg har været udsat for seksuelle overgreb, for eksempel. Er der en trigger i forhold til at høre Noah? I starten så talte Noah uafbrudt og blandede sig i samtaler, når jeg var sammen med folk. Og samtidig kom jeg til at sige noget, jeg absolut ikke havde lyst til at sige, eller som jeg ikke havde tænkt på at sige, men det kom bare ind. Hvorfor? Jamen, ligesom han overtog, følte jeg. Og da jeg havde oplevet det et par gange, så havde jeg sådan en snak med ham, og fordi jeg har lært, at det er mig, der styrer. Så derfor så sagde jeg til ham, at han ikke skulle blande sig på den måde, medmindre jeg bad ham om det, eller medmindre der var noget, der var rigtig vigtigt. Sådan som jeg har det i dag, der synes jeg, at der er en god balance. Samtidig siger han noget, og samtidig så spørger jeg direkte om hjælp. Jeg kan virkelig godt genkende det her med, at stemmen tager over. Jeg har prøvet det flere gange, særligt helt fra starten af, hvor min oplevelse var, at det her var enormt skræmmende. Jeg var bange. Der overtog Anne ligesom min krop, hvor jeg ligesom var mig selv inde i mit hoved. Det var enormt skræmmende. At jeg følte på ingen måde, at jeg havde kontrol over min krop, eller hvad jeg sagde længere. Det er noget af det mest uhyggelige, jeg nogensinde har oplevet. Men jeg bruger det jo faktisk aktivt, kan man sige, hvor jeg også kan mærke stemmerne i kroppen, og hvor jeg også kan bede om hjælp af de forskellige stemmer, ligesom at Britt, hun guider mig, så det er ikke fordi, hun tager over min krop, men jeg kan godt få en oplevelse af, hvis jeg for eksempel beder Lova om at hjælpe mig med at finde tøj, eller med at lægge make-up'en, at jeg ligesom på en eller anden måde, hun tager lidt styringen, og jeg kan få lov til at slappe lidt mere af. Jeg kan også huske en gang, jeg sad i en gruppe, det var faktisk en stemmehørergruppe, hvor sådan en lille gruppe, hvor vi er kun stemmehører og så nogle stemmehørerfacilitatorer. Det var det er næsten 10 år siden. Så er der en, der fortæller om en af hendes stemmer, som virkelig generer hende. Og lige pludselig siger jeg bare, det kan jeg godt hjælpe dig med. Og det var altså også min stemme, der gik ind, og jeg havde det sådan, så havde jeg en snak med min stemme bagefter inde i hovedet. Hvordan det, og hvad har du gang i, og så videre. Det kunne jeg faktisk. Ja. Det fandt jeg jo så ud af senere. Var det vildt, og også bare, at vores oplevelser med stemmehøring er så forskellige, og så individuelt. Det er jo helt vildt. Ja, men samtidig med det, så har man noget fælles også. Altså noget genkendeligt, synes jeg. Helt sikkert. Altså, som vi kan spejle ja. Hinanden i. Og det er også det, der er så helende, synes jeg. Det er det, der er så givende. Også at komme til de her stemmehørsalonger i foreningen. Det er ikke kun et arbejde for mig, der er enormt meningsfuldt og givende, men jeg får rigtig meget ud af det personligt også. Og når vi har et tema, der på en eller anden måde også berører noget i mig og mit hverdagsliv, så giver det endnu mere mening. Ja, og jeg synes også, de temaer, vi har, det hele, det rører mig jo. Det er jo en del af mit liv. Altså, jeg tror også, og det har jeg også hørt, fordi det er sådan med stemmehørsalon, det er egentlig kun for stemmehører, men hvis man ikke kan komme afsted, med mindre man har noget støtte, så må man godt tage en med. Og det kan jo være altså en fagprofessionel eller familiemedlem eller sådan noget. Og jeg har hørt rigtig mange gange fra dem, at de virkelig får noget ud af det, at de synes, det er rigtig spændende og oplysende, og får et andet forhold til også det der med at opleve stemmehøring. Præcis. Og til åben møde, hvor alle jo er velkommen, hvor vi hører en livshistorie. Det er en helt anden måde at høre om stemmehøring på, men det giver virkelig også stof til eftertanke. Og hold op, hvor er det bare givende også at komme med til. Det giver håb. Som regel giver det håb også. Det er rigtig godt for nogen, der sidder og er meget plaget af stemmehøring, og så hører en person, der har været meget plaget, og som har arbejdet med stemmer og det, de ser, fået det bedre. Fået den der anden balance, som vi også har snakket om tidligere. Vi bærer håbet for dig, indtil du selv kan, er Stemmernes Fællesskabs motto, og det taler så meget ind i alt det arbejde, vi laver, inklusiv i den her podcast.
Podcasten Stemmehøring i Fokus er skabt i et samarbejde mellem Stemmernes Fællesskab og Kultur- og Kontaktstedet Kravlund.